Jeg kan huske, da vi tog beslutningen om at flytte herop. Det er sådan en beslutning, hvor man siger, lad os bare gøre det, så må vi se, hvad der sker. Først efterfølgende begynder man at tænke, hvad med dine venner? Hvad med dit erhverv? Dit arbejde? Efter min uddannelse ville jeg gerne arbejde i en international virksomhed, hvor jeg kunne bruge mine færdigheder inden for sprog og markedsføring. Så valgte jeg at blive selvstændig med Thy som base. Og verden er jo blevet så lille. Så herfra kan jeg sagtens snakke med folk i Asien eller Sydeuropa. Det er dejligt at arbejde i naturen. Der er masser af plads og frisk luft. Og der er ro til at samle tankerne. Og roen gør, at det er lettere at slappe af, når man er fri. Vi begyndte med at være 5. Nu er vi 25. Jeg troede aldrig, det ville blive så stort. Vi hjælper hinanden, og vi lærer hinanden hele tiden. Selvom man bare er en mindre brik i en stor industri, så er det spændende at være med til noget, der gør en forskel. Og bagefter kan man have det sådan helt. Hold da kæft, det er jo med til at påvirke. Det kan lykkes. Jeg er ofte ude på kundebesøg rundt i hele landet. Så turene hjem vestpå tager for det meste lang tid. Men når jeg runder det sidste sving, hvor man kan se ud over Hanstholm-reservatet, kan man pludselig se, at solen ikke er gået ned endnu. Det er som om dagen blev lige lidt længere. Og så får jeg den her følelse af, nu er jeg hjemme igen. Nu er jeg landet.